Tag et nummer udenfor. Hvor vil du hat på? Der er 1 time ventetid. Giv mig liter slutbord og liter 250 kroner. Ja, jeg opsætter fra det, hvad? Det passer stadig. Vi er sødt. Vi er kværnomane. Nogle chips eller nogle... Hvad så? Hvad? Syder den ned? Det var også godt. Du kan sige til næste gang. Det smager sgu meget godt. Jeg går lige ud og smider den. En soli. Torten. Og 37. Hvad? Billig godt. Så det er billig godt. 89. Hej, Karsten. Hej, Sing. Har du en flaske god vin, Sing? Har I ikke nogen dåse cola, eller? Jo. Du tager Faxe? Giv mig 2 Faxe og 2 cola. Er du på landstækkende live, eller hvad? Overhovedet ikke. Bare en lille ting til YouTube. Det er... Kiosk nummer 1. Bare søg på kiosk nummer 1 på YouTube. Nej, det hedder Senka. Er det Sing på kant? Hvad er det? Hvad siger du, Sing? Nummer 1. Ja, jeg tager sådan en her. Det er nye, der kommer. Værsgo. Med nugget. Ja, men skal jeg smage det? Tak skal Jeg du skal have. 70 kroner tilbage. Billig. Den skal ligge på min Facebook. Er det okay? Den kommer ind på Du YouTube. på Facebook. Så kan du linke til den, ja. Gud, der Er du? Store kæde med... Hvad hedder du derinde, Sing? Ja, mig? Mit navn? Nej, inde på Facebook. Det skal jeg nok sige til dig. Vi ses, Sing. Han er dobbelt. Ja, det gør det. Hej. Ud af det der.